Sapadere Vally hedder stedet. Gensynlig Sapadere. Vi må se, om vi kan nå det, før russerne kommer fra Arne alle sammen. Min tur er ikke til ende. Det må lige være en skridt i ude i typen som os. Jeg skal ud for det. Pust. Det er stadig imponerende flugt. Se min slugt. Ja, altså højt deroppe. Forbandet larme. Det skal ind og kigge på den.
Vi er på besøg i den centrale moské i Adana, som er Tyrkiets tredje største by. Og se lige den mandala, vi er her, var den ikke flot? Nej. Er der nogen, der kan gætte, hvem den gamle muslimmor der er? Ah, det er Elisabeth, der formummet sig som en ærbar muslimsk kvinde. Man ser alle de flotte glas. Man ser ikke, hvad de har. Det er helt eventyrligt. Jeg kan godt forstå, at de er glade for at ligge her på alle fire på det bløde, bløde gulvtæppe. De padler rundt der på floden, men man kan sådan set bare tage den her gamle bro. Den er lige herovre bygget af romerne for 2.000 år siden, så deres soldater kunne komme over på det. Ja, det der hedder østbyzantinske del af Romeriet. Eller hvordan det nu var. Træ med smukke blomster, og se de der, jeg ved ikke om de er johannesbrødskerner eller sådan noget. Det er spændende. Ja, jeg må godt tage det. That's okay. Three young men in Adana. Thank you. Der er chai her og solnedgang over floden, som jeg ikke kan huske, hvad det er. Adana River, tror jeg ikke, det passer mig. Mens vi kigger på den flotte gamle sten. Nu kan det betyde, at jeg begynder at ændre det kirke. Det er sådan nogle stikker dejlige sæt. Det har de her i stående. Så fandt vi klokketårnet. Her er klokken lidt over 6:30. Og nu er vi på vej ned i den gamle del af byen her. Nu skal jeg have mad. Det ligner fuldstændig de handelsgader, der er i oldtidsbyerne. Sådan. Side by side. En små huller, hvor man kan sætte sine ting ud. Er det ikke rigtigt? Og så er det på vej hjem fra arbejde. Og her kan du få nogle smarte bukser, de spiller. Prøv at se. Med bukker. Det er lige noget. Det er der. Jeg tror, det her det er byens hoved. Handelsstrømsby. Jeg vil rigtig stå og kigge på spejle. Jeg forestiller mig. Der er på den anden side af vejen. Her har vi faktisk. Tyrk statue, hvor fanden er det? Der er nogen, der kan se den så ræk hånden i. Nå, så er den her retning fra. Vi har stadigvæk en erotikshop her i den her by. Det er altså meget betydeligt. Jeg tror, at erotik var forbudt til at have møder med profeten. Jeg skal ikke tale om Allah. Så nu er det foregår. Der er demonstration. Det er Atatürk statue. Og de råber Gucci Minci, er det så. Det er helt udfordret. Damerne forbi og en måde. Jeg behøver ikke at forstå tyrkisk. Det har jeg fire ting. De to her, og så
Det er sjovt her. Nej, der står jo også en masse ting. Uden om ølerne. Nå, for sig. Jeg tror godt, det her er udskillet. Det ser meget godt. Udskillet. Så vi er det i foråret, det får man bare med at sætte sig. Det er tyrkiske brød her. Så får vi også dejlige mineraler. Ja, det er godt. Der kommer også tyrkisk pizza. Det er ikke pide. Du kan ikke spise mere, når vi først får det. Så kommer en Adana kebab her. Sammen med Adana, så kommer løg til. Og herovre er desserten. Og her jeg havde dårlig mave i går. Jeg håber, jeg kan tåle. Det vil vise sig. Jeg tror, det er et historisk sted, det her. Ser temmelig alderstenet ud. Og folk ser ud til at høre, og vi får en masse mad, man kan spise. Det største på, at du kan klare det lidt.